Måske du kan huske, der engang var noget, der hed Citroën C4. Franskmændene, de erstattede det med Cactus. En meget underlig bil, som faktisk aldrig rigtig endte med at blive en succes. Men nu C4 tilbage. Og det er en rigtig hatchback i golfklassen, bortset lige fra, at den altså har højere frihøjde, faktisk 16 cm, og så ligner lidt en crossover. Men det her, det er da virkelig en spændende bil, fordi du får en rummelig hatchback med et fedt design for 200.000. Nu plejer jeg at være ganske alene i de her videoer, men i dag der har jeg taget min rigtig gode kollega og ven med, Marlene Reitz. Fordi, Marlene, du kan også rigtig godt lide at tale om design. Så hvad synes du om den her? Den ser virkelig godt ud. Og jeg kan godt lide, at den er anderledes, men nedtonet. Den er ikke kaktusagtig. Så du hælder mere til det her, end til en Volkswagen Golf? Ja. Men det tror jeg også, de mennesker, der kigger på en Citroën, gør. Ja. Altså, de ønsker jo noget design. Specielt dem, som kender til det fra gamle dage. Der var det jo ligesom det, de var allermest kendt for, ikke? Fordi vi har fået at vide, at den her, den skal minde os om den lille Citroën GS. Er det ikke rigtigt? Var det ikke den, vi så billeder af under en præsentation? Ja. Det kan godt være. Og jeg ved ikke, om den minder dig om det. Måske ikke mig så meget, men kan da godt se nogle små ting. Jeg voksede op med CX'er, faktisk. Og der kan jeg godt genkende lidt. Altså, om ikke andet så lidt på formen. Ja. Fra Season. Men speciel er den jo i hvert fald. Ja, men jeg synes, det er dejligt at se, at Citroën har fundet ud af at komme tilbage til udgangspunktet. Fordi det var det, vi godt kunne lide at se på. Så har de haft lidt hjerneblødninger undervejs, hvis du spørger mig. Ja. Jeg synes ikke, Cactus var en hjerneblødning. Det synes jeg faktisk var en meget fin måde at prøve at komme væk. Det, jeg havde som det største problem med Cactus, det var, at den var bygget billigere end en tændstikæske. Altså, det der med, at du måtte ikke få rigtige bagruder, du måtte få sådan klipsruder. Og det var jo alt var jo vægten, bare billigt, det? Ikke? Jo, de sagde, det var vægten, men jeg tror, det var prisen. Hvad siger du til, at vi lige smutter ind og kigger på interiøret, og så egentlig taler om de her to, fordi de er meget forskellige, dem her, og det skal vi lige forklare, hvorfor. Så er vi kravlet ombord i C4, og jeg har sat Marlene om på bagsædet. Men jeg vil lige komme til det, jeg sagde, at det her det er to meget forskellige C4, og det er det, fordi det her det er en fuldelektrisk C4, og den hvide derovre, det er altså en diesel. Så Citroën, de har valgt det på den måde at tilbyde ren benzin, ren diesel og så den her elbil. Men hvad så med interiøret her? Det er jo ret spændende. Har du plads om på bagsædet, Marlene? Jeg har plads, men nu er jeg lang. Og vi har rykket sædet meget frem. Det har vi. Har snydt lidt. Ja, jeg vil sige, jeg ville godt kunne sidde her, fordi inden vi rykkede sædet frem, ville jeg godt kunne sidde her på en tur sådan ud på landet eller et eller andet, op til sommerhuset. Det skal ikke være for langt. Nej, så det er ikke turen til Sydfrankrig, du lige tænker? Nej, men jeg tænker, 2-3 børn på bagsædet, det ville ikke have nogen problemer. Ja. Men ja, der er også det. Ja. Og så er der et okay bagagerum. Ikke særlig stort her i elbilen, men sådan er det jo typisk, der er noget andet, der fylder derom. Ja. Men så noget, der har overrasket mig, det er faktisk interiørkvaliteten, i hvert fald materialerne. Den er langt mere lækker, end jeg faktisk troede. Og der er bløde materialer, fine samlinger, og så et ret lækkert interiørdesign. Det synes jeg virkelig. Jeg synes, det ser godt ud med den digitale instrumentering, og så nu har vi så den store 10-tommer skærm. På hvad får man, hvis man ikke får 10? Får man 5. 5-tommer, ja. Det er ikke meget, men det er kun basismodellen, der har det. Ja. Så derfor så kan det være, at folk lige hopper et trin op og får den store skærm. Det ser i hvert fald enormt godt ud. Virkelig gennemtænkt. Det vil jeg også sige. Der er nogle funky detaljer. Nu nævnte du selv den digitale instrumentering. Og den er faktisk en baggrundsbelyst herude i siderne, som sådan et tv. Når det hænger på væggen, så lyser det lige lidt ud, sådan for at skabe stemning. Og så er der rigtig gode gammeldags fysiske knapper, som søstermærket Peugeot jo ikke helt har i sine biler. Sædevarme, klima, bagruder, den slags. Og så er der nogle funky detaljer. Der er blandt sådan en iPad-holder, så man kan sidde over og se film eller skrive sms'er, kun over i passagersiden. For jeg skal, altså siger Citroën i hvert fald, ikke kunne se, hvad der foregår herovre. Så kan jeg sætte min iPad her. Og så er der det med komforten sådan generelt og sæderne. Ja, men altså, det kan Citroën jo. Altså, jeg synes, man sidder... Altså, jeg sidder godt, og jeg elsker de her... Det her sofasæde, der er heromme med lidt detaljer og sådan noget, det gør det til sådan en hyggelig stue, man sidder i. Og så er, det ved vi jo alle sammen, Citroën, det er limet komfort, ikke? Altså, det er en sofabil. Man sidder godt og behageligt. Ja, og det er det, Citroën jo sådan på et tidspunkt kom lidt for langt væk fra. Det var, at de skulle holde fast i det komfortable, som er det, der kendetegner den. Men det er de altså tilbage til med de her advanced comfort sæder og særlige støddæmpere, som giver en rigtig god affjedring. Ja, men altså, de var kendt for komforten og design, og så synes jeg, at de er meget godt på vej tilbage.
Ja, det ligner en Citroën igen, det her, og nu har vi jo kørt herud for at optage, og jeg synes også indtil videre, det minder om Citroën, men lad os komme ud og køre lidt mere i den og fortælle, hvordan den egentlig kører, den nye C4. Yes. Ah, Marlene, så er vi kommet ombord ud at køre i vores franske komfortbil, og det er altså elbilen, vi kører i. Det kan man høre. Der er meget stille. Der er meget stille. Der er meget komfortabel affjedring. Ja, det er bil, ikke? De arbejder meget med både støjdæmpning og med affjedring, siger de hos Citroën. Og jeg er ude på, en vej med nogle rigtig gode sving, hvor jeg har været meget på det seneste, fordi den har virkelig nogle gode sving, den her vej. Og der må jeg bare sige, at der er det altså en tung bil, den her elbil. Og før jeg kom ud og prøvede svingen i den her, der prøvede jeg det i elbilen, eller undskyld mig, der prøvede jeg det i dieselbilen. Og vil man have en mere adræt Citroën C4, jamen, så er det dieselbilen eller en ren benzinbil, man skal vælge. Så er det nok ikke den her. Men elbilen, hvad er det, den kan med rent hestekræfter og rækkevidde, Malene? 136 hestekræfter. Rækkevidden, den var på 400. Hvor meget? Ej, jamen, Pas. Ej, jeg tror nok, er det ikke 340 eller sådan noget af den stil? For det er jo ikke et voldsomt stort batteri, det er 50 kWh, og det må lade med 100 kW. Så det er ikke det hurtigste, men absolut heller ikke det langsomste. Hjemme i wallboxen, der kan du lade 100% på 5 timer. 5 timer vil det, timer. Og du kan jo stå ude på en hurtig lader og få 80% på 30 minutter, var det det? Ja, ikke 30 minutter på 80, nej. Der er mange tal i det her, det er der jo altid med elbilerne, ikke? Og dem er jeg jo helt skarp i. Dem er du helt mega skarp i. Og det, men det behøver man alligevel ikke være, fordi den rækkevidde, den varierer jo altså enormt voldsomt, alt efter hvem man er, hvordan man kører. Det tror jeg, vi begge to har set mange gange før. Ja. Og det vil det også gøre i den her. Men det gode for mig, det er nok prisen på den her. Altså, du kan få en ren benziner fra 200.000, så har den ikke meget udstyr. Men du kan få elbilen for 250 og ret veludstyret for 275. Det synes jeg er en god pris. Nej, jeg synes, det er en meget, meget fin bil. Og der er også noget pris. Bilen er jo også fin. synes du ikke, den kører godt? Synes jeg er utrolig meget dårlig at bidrage. Helt skudt ved siden af. Det er en fin pris. Jeg synes, det er en virkelig fin pris. Og så tænker jeg på, at lige præcis som elbil, når man har sin egen wallbox derhjemme, så det egner den sig jo rigtig, rigtig fint til. Fordi den er god i byen, den har en fin størrelse, du kan have 2 til 3 børn med. Ikke? Ja. Bedst, hvis ej, du har 2 kaktus. Børn. Nej, han var nødt til at bremse, så du, hvordan den, ligesom, den vandrede i affjedringen var så blød. Nå, undskyld. Ah, men nu kørte jeg jo bag ved dig på motorvejen, og der tog du en afkørsel i fin fart. Og der lagde jeg altså mærke til, hvor den også krængede. Fin fart? Ja. Men det, jeg gerne siger, det er elbilen, og jeg vil sige, dieselbilen, den hvide, opfører sig meget anderledes. Det er en meget, meget lettere og mere adræt bil. Altså uden at C4 bliver en sportsvogn, det bliver den altså ikke. Meget, meget let styretøj. Men i kurven, der krænger den ikke, og du får ikke samme fornemmelse af understyring, som du gør i den her. Nej, men så vil jeg sige, det er jo også 2 forskellige biler, der skal dække 2 forskellige behov. Og hvis du vælger en dieselbil, så er det jo fordi, du har et stort kørselsbehov. Og så kan man jo så sige, jamen elbilen, den er bare bedst egnet til byen, uanset hvor meget rækkevidde der så ender på. Fordi de lange ture, altså de rigtig lange ture, de er stadig problematiske i en elbil. Ikke? Ja. Så det er meget smartere, at du bor i byen og har din egen ladestander, og så kan du køre rundt. Så 340 mere end rigeligt. Absolut. Altså det er infrastrukturen, det er det, der hænger. Det er ikke ladehastigheden, det er for de fleste elbiler heller ikke rækkevidden. Men som konklusion på vores første tur i C4, så er jeg meget positivt overrasket. Både over interiørkvaliteten og komforten og hvor godt den er skruet sammen. Og den også faktisk ser ret godt ud. Fordi det var det, vi startede med. Det var designet. Ja. Ja, men det er jeg meget, meget glad for. Jeg synes, det er så godt at se, som Citroën har fundet den gode pen frem i tegnestuen. Absolut, det har manglet på et tidspunkt. Ikke? Og så også det, du kan jo få det til en rimelig pris, fordi Citroën, det er sådan lidt et billigt mærke, uden at sige det på en grim måde. Altså, så er det biler, der ikke koster ret meget. Men som alligevel ser spændende ud. Der har de jo virkelig, altså der har de gjort noget ud af, at man får noget, der er lækkert, uanset hvad man så, og man behøver ikke at købe en rigtig dyr vogn for at få det, vel? Nej. Så det var
Marlene Reit Mortenbæk, der har været ude at køre Citroën C4. Og ja, på et senere tidspunkt, så får vi den selvfølgelig til yderligere tester hjem. Men førstehåndsindtrykket, det er altså godt. Ja.